Goddag, velkommen til rådgivning her fra Ægteskab Uden Grænser. Velkommen til rådgivning for Ægteskab Uden Grænser. Lige en lille smule forsinket, men nu er jeg her. Mit navn er Kim Pedersen Nyberg. Velkommen til. I dag skal vi snakke om 2 emner. Og de 2 emner er I selvfølgelig velkommen til at stille spørgsmål til. Vi skal lige have nogle seere med her, inden vi starter. Så vi venter lige på, at der kommer nogen ind. Ja, sikkert det ud, som om der kommer nogen. Der kommer en enkelt seer. Velkommen til. Jeg skulle gerne have nogle flere med, inden vi sådan rigtig går i gang med at lave det her rådgivning i dag. Nu er der 2. Også velkommen til dig, der lige har logget på. Jeg skulle gerne lige have nogle flere med, inden vi sådan går i gang med dagens 2 emner. Jeg venter lige på, at der kommer nogle flere seere med, inden jeg går i gang med dagens 2 emner. Jeg kan forestille mig, at I har set de opslag, jeg har lagt op i de forskellige grupper, om hvad dagens emner er. Men indtil der kommer flere med, så Stefan han spørger, hvor lang tid det tager fra man søger familiesammenføring til den eventuelt bliver godkendt. Hvis vi snakker danske regler, så skal du forvente, at det tager op til 7 måneder. Hvis det er EU-regler, så er der en absolut maksgrænse på 6 måneder. Og det er ikke bare til den bliver godkendt. Det er indtil din ægtefælle skal have modtaget sit opholdskort. Michael, du spørger om, hvad emnerne er i dag. Vi får ofte spørgsmål, hvad er forskellen egentlig på et EU-opholdskort og en opholdstilladelse? Det er det ene emne, jeg vil gå ind i. Det andet emne er et svar, jeg har fået
fra EU-kommissionen på en klage, jeg har lavet for efterhånden mange år siden over de svenske myndigheder, det vil sige Migrationsverket. Det er der nu kommet et svar på, og den vil jeg gerne orientere jer om. Stefan, ja, det er det samme. Godt. Nu er der kommet en god håndfuld plus lidt mere med, så lad os gå i gang med dagens 2 emner. Og vi starter med, og hvis I har nogle spørgsmål til de 2 emner, så endelig fyr løs. Men hvad er forskellen egentlig på en opholdstilladelse og et EU-opholdskort? En opholdstilladelse, og nu går vi ind i nogle begreber her, som det er vigtigt at holde fast i, så man er sikker på, hvad der er, man spørger ind til, og hvad der er, man får svar på. En opholdstilladelse, det er noget, som gives efter de nationale regler. For eksempel ved almindelig familiesammenføring i Danmark med integrationskrav og alt det der ting. Familiesammenføring med fælles barn, familiesammenføring, eller hvad det hedder, opholdstilladelse på baggrund af job, en af de der forskellige jobkortordninger, der findes, opholdstilladelse som au pair, og sådan ting. Sådan en opholdstilladelse, den er det, der i jurasprog hedder retsstiftende. Det vil sige, at de rettigheder, man har, for eksempel til at tage arbejde, til at gå på sprogskole og sådan ting, de træder først i kraft, når man har opholdstilladelsen i hånden. Hvorimod et EU-opholdskort, hvis det er det, man har søgt, jamen så er det, der hedder deklaratorisk. Det er et udtryk, som EU-domstolen bruger om et EU-opholdskort. Og de forklarer det selv med, at det er fordi, at et opholdskort efter EU-retten, den skal bare bekræfte rettigheder, man allerede har. Og de rettigheder, man har, jamen, de er beskrevet både i traktaterne, og de er beskrevet i opholdsdirektivet. Og de rettigheder, man så har efter EU-retten, jamen de træder i kraft i samme øjeblik, at udlændingen slutter sig til en unionsborger, eller flytter sammen med en unionsborger fra et EU-land til et andet. Det kan også være en flytning fra et EU-land til et EØS-land, for eksempel Norge, Schweiz, Liechtenstein, og tilbage igen. Så rettighederne træder i kraft allerede der, og det vil sige, at allerede fra det tidspunkt, der var lige en flue der, allerede fra det tidspunkt, hvor vedkommende ankommer, altså fysisk ankomst, så har tredjelandsborgeren ret til at gå på sprogskole, og har ret til at tage arbejde. Det er ikke noget, man skal, det er noget, man kan. Også selvom man ikke har en arbejdstilladelse på det tidspunkt. Fordi et opholdskort, og jeg lægger vægt på ordet kort her, et opholdskort, altså EU-retten, det kan så ikke føre til, at man bliver udvist, hvis man kommer for sent med en ansøgning om forlængelse eller et nyt opholdskort. Fordi den, som nævnt, har status som deklaratorisk. Så man bør selvfølgelig sørge for at få ansøgt om et opholdskort til tiden.
Den kan man søge om tidligst en måned før, at det oprindelige opholdskort udløber. Og så vil man som regel få et opholdskort, der gælder for 10 år. Der er dog, at hvis det er, at man ikke har boet i det pågældende EU-land i 5 år i træk, så får man et nyt EU-opholdskort med en gyldighed på 5 år, og så derefter kan man søge permanent. Så det var den ene forskel. Der er faktisk 4 markante forskelle på et EU-opholdskort og en opholdstilladelse. Så det her er jo faktisk de første 2, jeg lige har nævnt. Altså den ene er, at en opholdstilladelse er ret stiftende, mens et opholdskort er deklaratorisk, og den anden er, at man kan ikke blive smidt ud, fordi man kommer for sent med en ansøgning. Man kan få det, der hedder, altså man kan få en løftet pegefinger, og så kan man få en symbolsk bøde for at, komme for sent med en ansøgning. Men det kan ikke føre til en udvisning. Så kommer den tredje forskel på et opholdskort og en opholdstilladelse. Det er gyldighedsperioden. Det første opholdskort, det er gyldigt i 5 år, og det er ikke afhængigt af, hvor lang tid passet er gyldigt. Sørg dog altid for, at passet er gyldigt. Og det næste opholdskort, som så normalt er permanent, den gælder i 10 år i gangen. Grunden til, at den kun gælder i 10 år i gangen, det er, at man gerne lige vil have et nyt billede på hver gang, så man stadigvæk kan genkende personen. Med en opholdstilladelse, der kan gyldigheden variere rigtig meget, afhængig af, hvilken ordning man er på. Selv inden for jobkortordningen, det vil sige positivlisterne, beløbsordningen, forskerordningen og alt det der ting, der kan der være store forskelle, men inden for, vores område, der gælder den første opholdstilladelse i 2 år. Og det er uanset om det er en FA1 eller en AO1, man søger om. Har man søgt på FA1, det vil sige familiesammenføring med ægtefælle, så gælder de 2 år på betingelse af, at man har bestået de 2 sprogprøver A1 og A2 inden for de fastlagte tidsrammer. Med forlængelse af FA1, der får man først 4 år, og derefter 6 år i gangen. Og på AO1, som er familiesammenføring med fællesbarn, der får man forlængelse på 4 år ad gangen hele tiden. På begge ordninger, der er der mulighed for at søge permanent opholdstilladelse, når man opfylder kravene til det. Og det vil altid være sådan på både AO1 og FA1, at opholdstilladelsen vil altid udløbe senest 3 måneder før passet udløber. Uanset de tidsrammer, jeg lige har nævnt. Den fjerde forskel, som også er den sidste, jeg i hvert fald lige har fået øje på, det er, at der er et gebyr på en ansøgning om opholdstilladelse, dog ikke AO1, mens der som udgangspunkt ikke er gebyr på et EU-opholdskort. Der kan dog være lande, som har et gebyr, f.eks. Finland, men så må det kun være et symbolsk beløb, som cirka ligger på samme niveau, som det koster at få lavet et nyt sygesikringskort. Det sidste, jeg vil sige om det her emne, det er, at mange bruger begrebet visum om en opholdstilladelse eller et opholdskort. Og det er det selvfølgelig ikke. Det kan skabe en
voldsom forvirring, når folk ikke bruger de rigtige begreber, så gør jeg selv den tjeneste, og os andre den tjeneste, når I skriver ind i grupperne om et eller andet, der omhandler det her, altså bruger I det rigtige ord. Altså er det et visum, altså besøgsvisum? Er det et EU-opholdskort? Eller er det en opholdstilladelse, vi snakker om? Husk at bruge de rigtige begreber, fordi det andet skaber forvirring. Jeg ved godt, at forsøget på at få folk til at gøre det er som at kravle op af en 85-graders vinkel bjergskråning. Det er nærmest umuligt, men vi bør gøre forsøget. Herfra så går jeg over til de spørgsmål, der er kommet til det her emne. Det kører jeg så ind til omkring 4:30. Anders spørger, er det 2 eller 4 år, der gives ved forlængelse af opholdstilladelse? Det har jeg så lige svaret på. Og kan man arbejde og gå på sprogskole, mens forlængelsen behandles? Ja, det kan man godt. Hvis man bliver fyret, fordi at ens opholdstilladelse er udløbet, og man har gang i en forlængelse, så er det en sag, som fagforeninger vil elske at tage. Lad mig udtrykke mig på den måde. Fordi det er en uberettiget fyring. Du spørger også, hvis vi vil gå over på AO1-ordningen, da vi har en søn sammen, hvordan gør vi så det ved forlængelsen, fordele og eventuelle ulemper? Som udgangspunkt, når I har en opholdstilladelse baseret på FA1 til at starte med, så kan I ikke skifte over. Det er i hvert fald den seneste type svar, jeg har set fra Udlændingsstyrelsen, fordi de begrunder det med, jamen du har en opholdstilladelse, så er der ingen grund til at skifte over på en anden opholdstilladelse, fordi du har jo lov at være her. Du har alle dine rettigheder og alt det der. Så der er ikke nogen grund til at hoppe over på en anden ordning, der giver dig fuldstændig samme rettigheder. Og det der med, om det giver dig fuldstændig samme rettigheder, det kan selvfølgelig diskuteres, den er jeg med på. Kvæg, gebyrer og bankgaranti og alle sådan ting. Så det er jo ikke sådan helt ens, det vil jeg godt give ret i. Men selve de rettigheder, man har, når man så er her, de er jo fuldstændig ens. Så derfor siger man, at det kan man som udgangspunkt ikke. Ja. Men jeg vil så også opfordre jer til, hvis I ser nogen, der bruger de, forkerte begreber, så spørg endelig ind til trådstarter. Hvad er det rent faktisk, du mener? Mener du det her, eller mener du det her? Fordi det er ikke helt lige meget, hvilke ord vi bruger i alt det her. Jo mere præcis man kan være, jo bedre svar kan man også få. Så hvis der er en, der konstant bruger ordet visum om en opholdstilladelse, så kan svarene vedkommende får altså også være forkerte. Ja. Er der flere spørgsmål til det her emne? Peter Christiansen spørger, om en anden person kan stå for bankgarantien, for eksempel ens forældre. Som udgangspunkt, nej. Michael Brun spørger, når vi får et opholdskort i Norge, tak for at bruge det rigtige begreb, og vi flytter til Danmark efter at bo sammen i mindst 3 måneder,
Skal vi så søge opholdskort i Danmark til min kone? Ja, det skal I. Og det gør I ved det, der hedder SIRI, Styrelsen for International Rekruttering og Integration, der har sit hovedkontor i Valby, og som har afdelinger i Aarhus, Aalborg, Esbjerg, Odense og Rønne faktisk også. Den på Bornholm er dog kun åben en enkelt dag om måneden, tror jeg der. Men ja, der skal søges om et EU-opholdskort til hende, når I rykker til Danmark. Og det kan I gøre på 3 forskellige måder. I kan enten søge opholdskortet, mens I er i Norge, blive derop, indtil I får svaret. Eller I kan søge, mens I er i Norge, flytte hjem, mens sagen behandles, og så få svaret, når I er kommet til Danmark. Eller I kan flytte til Danmark først, og så spørge bagefter. Og så spørger du videre, om du kan arbejde i Norge fortsat, selvom du flytter til Danmark. Som udgangspunkt, ja, men fordi der er tale om, at du har en udenlandsk ægtefælle med, jamen, så vil de gå ind og se på, hvor meget er I to så sammen, når I flytter til Danmark. Der går jo altså noget rejsetid frem og tilbage mellem Danmark og Norge. Så hvor meget tid har I egentlig sammen? Kan I udleve det, der hedder et almindeligt familieliv? Og det vil de højst sandsynligt stille spørgsmålstegn ved. Så jeg vil anbefale, at når I flytter til Danmark, så finder du også et arbejde i Danmark. Ja. Er der flere gode spørgsmål inden for emnet? Og husk endelig, at der findes ikke noget, der hedder dumme spørgsmål. For hvis ikke I har flere spørgsmål om det emne, så fortsætter jeg bare til den næste. Anders Thyregård, du spørger, om det er 3 års arbejde på 30 timer, der kræves for at søge permanent opholdstilladelse. Ja, 3 år inden for de sidste 5 år. Og fuldtidsjob, det vil sige mindst 30 timer om ugen. Så hvis hun har lønsedler, der dækker en periode på 3 år. Det behøver ikke være 3 år sammenhængende. Bare 3 år inden for 5 år. Alle de lønsedler, hun har, der viser, at hun har enten minimum 30 timer om ugen, eller minimum 120 timer om måneden, de kan bruges som dokumentation for den del af det. Der er selvfølgelig også nogle andre krav til permanent opholdstilladelse, der skal være opfyldt. Michael Brun, du fortsætter omkring det her med at være ansat i Norge. Du skriver også, selvom jeg har været ansat i Norge i 11 år og har boet i Danmark i de 10 år, før jeg flytter til Norge i en kort periode. Ja. Og Benny, han kommer lige med en supplerende spørgsmål i forhold til
det her med permanent opholdstilladelse. Han skriver om uddannelsesperiode tæller med der. Det gør det ikke. Og job, man har ved siden af sin uddannelse, de tæller heller ikke. Godt. Skal vi hoppe over til det næste emne? Så vidt jeg lige kan se på det svar, der er kommet her, så er det en klage, jeg har lavet helt tilbage i 2013. Skal vi lige tage det sidste spørgsmål, der er kommet her fra Peter. Du skriver, er familiesammenføring det rigtige? Nej. Visa er søge, når min kone er fra USA, og vi søger en tilværelse her i Danmark. Hun skal slet ikke have noget visum. Hun skal søge om en opholdstilladelse, når hun er kommet. Og det hedder en opholdstilladelse. Og ja, det er en opholdstilladelse på baggrund af familiesammenføring med dig, fordi du er hendes ægtefælle. Det er ikke et visum. En familiesammenføring er ikke et visum. Og Anders, du spørger så videre, hvad med IGU-uddannelse? Den tæller stadigvæk som uddannelse. Alt, hvad der hedder uddannelse, uanset hvad man så sætter på af bogstaver, alle mulige forkortelser, STX, HF, STU, et eller andet, universitetsuddannelse, eller hvad det nu kan være. Uddannelse er uddannelse i det her system, og det tæller ikke med i kravene til permanent opholdstilladelse. Godt. Det andet emne her, det ser ud som om på klagen her, at den klage, jeg har lavet helt tilbage i 2013. Og den omhandler de svenske myndigheder, det vil sige Migrationsverkets tilståndsenhed. Dengang, hvor jeg brokkede mig til EU-kommissionen, der havde Sverige en ventetid på, og hold nu fast, 18 måneder på at udstede et EU-opholdskort eller et permanent EU-opholdskort. Og det mente jeg er i strid med både domstolsafgørelser og opholdsdirektiv, og jeg skal komme efter dig. Så det klagede jeg over, fordi at rigtig mange af dem, der var på Facebook og sådan noget dengang, og havde problemer med de svenske myndigheder, de meldte tilbage, at de var frustrerede over, at de ikke rigtig kunne gøre nogen som helst ting i de der 18 måneder. Vi kunne de så godt, men de svenske myndigheder ville ikke give dem lov til det. Så jeg klagede til EU-kommissionen. Og nu skal I høre, hvad de svarer. De skriver: Kære herre Pedersen Nyberg, jeg henviser til din klage, der er registreret under referencenummer, bla bla bla, og vedrører forsinkelserne i udstillelsen af opholdskort og permanente opholdskort til familiemedlemmer til EU-borgere i Sverige. Inden for rammerne af EU-pilotproceduren nummer et eller andet fra 2015, mødtes Europakommissionen med de svenske myndigheder og udvekslede en række breve med dem gennem flere år. Kommissionen bad de svenske myndigheder om oplysninger om de foranstaltninger, de havde til hensigt at træffe for at sikre, at, og så i parentes, permanente opholdskort udstedes inden for den tidsramme, der er fastsat i direktiv 2004/38. Her stopper jeg den lige. Fordi hvad er det, der står i direktiv 2004/38?
både hvad angår det første opholdskort, man søger om, som er nævnt i artikel 10, og det permanente opholdskort, som er nævnt, jeg mener det i artikel 20, der står der, at fristen er maks 6 måneder. Og i en afgørelse fra domstolen, der hedder Diallo, der har domstolen fastslået, at inden for de 6 måneder, der skal afgørelsen være forkyndt, eller være afgjort. Den skal være forkyndt for vedkommende. Og ansøgerne skal have opholdskortet i hånden, inden de 6 måneder udløber. De 6 måneder starter, når I indleverer ansøgningen. Altså den dato, I indleverer ansøgningen på. Så hvis det for eksempel er den 17. januar, så skal der ligge et opholdskort senest den 17. juli samme år. Så det er det, der står i den. Og jeg fortsætter her. Desuden har kommissionen nøje overvåget antallet af, og igen permanente, opholdskort og bedt de svenske myndigheder om statistikker og udstedelsestidspunktet hvert år. Nu kommer det interessante, fordi her der beskriver de faktisk, at svenskerne de vedkender sig, at de har et problem. Efter at have vurderet det seneste svar fra de svenske myndigheder fra juli 2024, mener kommissionen, at der ikke er nogen grund til at holde EU-pilotproceduren åben, fordi årsagerne til sådanne forsinkelser er blevet identificeret, og de svenske myndigheder har informeret kommissionen om foranstaltninger og tiltag til at løse problemet. Kommissionen har derfor til hensigt at afslutte din klage og den tilknyttede EU-pilotprocedure. Jeg skal ærligt indrømme, jeg ved ikke, hvad pilotprocedurer det går ud på her. Men det er åbenbart et eller andet form for system, de har nede i kommissionen. Kommissionens tjenestegrene vil fortsat være i dialog med de svenske myndigheder og vil fortsat overvåge situationen for at sikre, at de vedtagne foranstaltninger gennemføres. Denne proces vil fortsætte, selvom din individuelle klage afsluttes, så du kan være sikker på, at kommissionen vil fortsætte sin dialog med de svenske myndigheder om dette spørgsmål. Af ovennævnte grunde vil vi afslutte din klage, medmindre vi modtager nye oplysninger fra dig inden for 4 uger efter datoen for dette brev, og den her mail her, den modtog jeg i forgårs. Eventuelle oplysninger om denne klage, der modtages fra dig efter udløbet af den ovennævnte frist, og efter du er blevet informeret om lukningen, og som ikke ændrer vores beslutning om at lukke din sag, vil ikke blive besvaret. Og så kommer der så en lille passus her, som ikke rigtig passer, men vi håber, at disse oplysninger var nyttige, og at dit familiemedlem endelig har modtaget sit opholdskort. Min kone og jeg har slet ikke brugt EU-reglerne, så lige den del, den kunne jeg kun lige trække lidt på smilebåndet over. Men at svenskerne nu erkender, at de har et problem med deres tidsfrister, det mener jeg faktisk er en kæmpe, kæmpe sejr for jer, som bøvler med det her. Så lige nu med det her, så er der jo så vished for, at kommissionen holder stadigvæk de svenske myndigheder i ørerne, for at sikre, at svartiderne kommer ned på de her maks 6 måneder, som jeg nævnte før. Så hold endelig os andre orienteret om, hvordan det går i jeres sager, hvor lang ventetid der har været på de sager, I har fået afgjort for nylig. Jer, der har indsendt en afgørelse eller en ansøgning, men ikke fået svar endnu, hold lige også orienteret også om, hvordan det ser ud for jer, hvilke udsigter der er, og giv gerne svar, når I har fået et opholdskort, så man kan se, så andre også kan se, går det den rigtige vej, eller holder de stadigvæk fast i, at de tager tingene i den rækkefølge, som de har modtaget sagerne.
Så jeg synes faktisk, at selvom de nu lukker sagen i forhold til mig, at så er det positivt, at kommissionen har verificeret, at svenskerne har et problem. Og at der åbenbart er fundet nogle løsninger, som de finder tilfredsstillende. Og at de stadigvæk vil overvåge det, selvom de nu lukker sagen for mit vedkommende. Så lad os gå til spørgsmål og svar om det. Det kan også være svartiderne sådan i det hele taget. Hvad ligger der i det? Michael han spørger, hvor hurtigt man kan forvente, at ens partner kan komme til Sverige, efter man selv er flyttet til Sverige. Hvor hurtigt kan man søge om familiesammenføring? Den første del af det spørgsmål, altså hvor hurtigt kan man få ens partner til Sverige, efter man selv er flyttet over? Altså, der findes faktisk 3 forskellige svar til den. Hvis nu din ægtefælle er her, og du tager til Sverige, så må du gerne tage hende med. Og fra hun ankommer til Sverige, så har hun 3 måneder, mindst 3 måneder står der faktisk i direktivet, mindst 3 måneder til at søge om et EU-opholdskort. Og det gør hun ved det, der hedder Migrationsverkets tilståndsenhed. Hvis hun er i sit hjemland, og hun er visumfri, jamen så kommer hun bare herover, og så tager hun til Sverige, lige så snart hun er ankommet til Europa. Altså om hun mellemlander i et andet EU-land først, inden hun tager til Sverige, eller om hun rejser direkte til Sverige, derfra hvor hun bor, det er fuldstændig ligegyldigt. En tredje mulighed, det er, hvis hun er visumpligtig, jamen så skal hun have et visum. Der er ikke noget gebyr på det visum. Der kan være et servicegebyr til det firma, som visumprocessen er outsourcet til. Det er typisk VFS Global. De skal have et gebyr på, jeg tror det er 13 euro eller sådan noget, for at håndtere sagen. Og det eneste, de sådan set gør, det er at tage imod sagen, tjekke, at alle papirerne er der, og så sende den videre til ambassaden. Men normalt er der visumgebyr på 80 euro. Det er der ikke på EU-sagerne. Der er visum i princippet gratis. Altså der er det der servicegebyr til handlingsselskabet. Men udover det er der ikke noget visumgebyr. Og så er der en ikke bindende vejledning fra EU-kommissionen, der siger, at behandling af visumansøgninger, der overstiger 4 uger, det er, i citat, uacceptabelt. Det er, som sagt, en ikke bindende vejledning, så det vil sige, at myndighederne er ikke forpligtet af den. Det er kun en retningslinje. Men lige så snart vedkommende så har et visum, så kan hun jo så komme over til dig. Det næste spørgsmål, du så stiller, det er, hvor hurtigt kan man søge om familiesammenføring? I samme sekund, hun har sat sin fod på svensk jord. Det er sådan set det enkelte svar. Hun har dog, som jeg også nævnte tidligere, en frist på mindst 3 måneder til at søge om opholdskortet i. Dog, hvis det forventes, at hendes ophold bliver på mindre end 3 måneder, så er hun ikke forpligtet til at søge om det opholdskort. Det er hun kun, hvis hendes ophold forventes at blive på mere end 3 måneder. Dit eget ophold til gengæld, det skal være på mindst 3 måneder. Det ligger der en såkaldt EFTA-dom for. EFTA er en form for EU-domstol bare for Norge, Island og Liechtenstein. Og de har afgjort i en sag med en norsk kvinde og en mand fra Gambia, tror jeg det var, at
det her med at være 2 måneder i gæstelandet, 1 måned hjemme, og så 2 måneder i gæstelandet, 1 måned hjemme, og så videre i den periode, man nu påstår, man er udrejst. Den går altså ikke. Man skal være 3 måneder i træk i gæstelandet, mindst, før man kan rykke tilbage til sit hjemland på EU-reglerne. Men for ægtefællens vedkommende, altså tredjelandsborgeren, der er der ikke en sådan regel. Der er kun en regel om, at jeres forhold, det skal konsolideres i gæstelandet. Domstolen, som har brugt det udtryk, de har ikke nærmere specificeret, hvad der ligger i det udtryk. Men det er sådan en almindelig gængs praksis, i hvert fald i Danmark, at 2, 3, 4 uger for ægtefællens vedkommende i gæstelandet, det vil være tilstrækkeligt. I skal dog begge to kunne dokumentere faktisk og reelt ophold, inden I rejser tilbage til Danmark, for at de danske myndigheder vil anerkende, at I har en EU-retlig ret til familiesammenføring på baggrund af EU-reglerne i Danmark. Er det et langt svar? Jeg håber, du kan bruge det. Ja. I må også gerne kommentere på, hvad I synes om det brev, jeg har fået. Er det positive nyheder? Er det gamle nyheder? Er det til at kaste op i? Eller hvordan har I det med det? Jeg kan fortælle en af baggrundene for, at jeg klagede dengang. Det var, at myndighederne, både i Sverige og også i Danmark og nogle andre lande, de mente, at det, som EU-domstolen er kommet med, det der står i opholdsdirektivet om frister og sådan noget, det er bare gummiparagraffer, det er kun vejledende. Det er ikke noget, de har pligt til at overholde. Hvis der er, at de har brug for mere tid til at sagsbehandle en sag, så kan de tage sig den tid. Og det mente jeg, og mener stadigvæk, det er fuldstændig og aldeles ulovligt at have den holdning. Der er kommet et spørgsmål her fra Peter. Han skriver godt nok lidt et sidespor, men hvad bruger de bankgarantien til? Ja, godt spørgsmål. I langt de fleste tilfælde, der bruger de den ikke til noget som helst. Hvis du går ind på vores hjemmeside, ægteskabuden-grænser.dk, og ned under det, der hedder breve, så kan du se en undersøgelse, vi har lavet om bankgarantien, og hvad den bliver brugt til, og hvor meget de trækker, og alt det der. Den blev lavet i 2018, og det var på et tidspunkt, hvor man ville hæve bankgarantien fra omkring 60.000 til 100.000. Og så tænkte vi, at vi ville have undersøgt, hvor meget trækker kommunerne egentlig på det her. Hvor mange bankgarantier trækker de fra? Og hvad koster det egentlig i administration at have alle de her bankgarantier til at stå? Vi spurgte de 10 folkerigeste kommuner i Danmark om de her 3 spørgsmål. Fra de 9 kommuner, der fik vi svaret, at det er ikke noget, de gider at bruge tid på.
De har bankgarantierne til at stå, men administrationen af dem, det er ikke noget, de overhovedet bruger tid på. Der er ikke noget at trække. Så er der en kommune tilbage, og det er Københavns Kommune. De holder nøje regnskab med hver en 5 øre. De beskriver i hvert fald, at de trækker på meget, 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 meget få bankgarantier hvert år. De trækker i gennemsnit, og det var så tal for 2018, så trækker de i gennemsnit 126 kroner fra hver aktiv bankgaranti. Men administrationsomkostningerne ved det, den er på, så hurtigt jeg visker, 426 kroner per aktiv bankgaranti. Det vil sige, at kommunen har faktisk et underskud på den her konto. Det, der står i loven om bankgarantien, hvad den skal bruges til, det er for eksempel, hvis det er, at du eller din ægtefælle går ned på kommunen og tigger kontanthjælp eller SHO-ydelse, det der tidligere hed integrationsydelse, eller en anden ydelse efter aktivloven. Så går man ind og modregner krone til krone i bankgarantien. Plus, at så kan ægtefællen ikke få forlænget sin opholdstilladelse, når tiden kommer til det. Så det er egentlig det, den bankgarantien er der for at hindre jer i at gå ned og søge sociale ydelser. Også selvom I betaler til, at det system kan fungere. Bankgarantien er så gyldig i 10 år, og derefter så skal I have pengene frigivet igen. Så er der Bashkim, der spørger, hvor lang tid tager det for hjemviste sager fra Udlændingenævnet at komme til Udlændingestyrelsen. Altså fra Udlændingenævnet har sendt en sag tilbage til Udlændingestyrelsen, og indtil man får svar, der går der normalt 1 til 2 måneder. Det er sådan udgangspunktet i det. I hvert fald i de sager, jeg har set. Der er ikke nogen faste regler for det, men i de sager, jeg har set, der er der gået de her omkring 1-2 måneder. Ja. Jeg kan jo lige sige til Peter, at den rapport, vi fik lavet der, den sendte vi til samtlige medlemmer af Folketinget på det tidspunkt. Og det lidt morsomme af det er, at når interesseorganisationer sender noget til Folketinget, så tager de det normalt meget seriøst. Hvis for eksempel Naturfredningsforeningen sender et eller andet til Folketinget om et problem eller en udfordring, et eller andet, de står med, så bliver det taget noget så seriøst. Altså det er helt vildt. Så kom vores. Men det var der så en del politikere fra højrefløjen, der sagde, at det er bare en meningsudveksling. Så den behøver vi ikke tage hensyn til. Her er en skraldespand. De gad ikke engang læse den. De så bare, der stod ægteskab uden grænser. Det var nok ud.
Og vores undersøgelse blev faktisk på et tidspunkt nævnt fra Folketingets talerstol. Og fordi at der var nogen, der ikke gad at bruge tid på at læse den, fordi de hellere bare ville stramme, uden egentlig at ane, hvad det var, de strammede for, så kan de jo heller ikke svare på de spørgsmål, der blev stillet. Det blev sådan noget tåget noget. Baskim, du skriver, at på deres hjemmeside, der står der 4 måneder. Ja, det er højst sandsynligt kun vejledende. Altså, de sager, jeg har set, de er kommet i løbet af en måned eller 2. Så er der Bert Robin. Jeg ved ikke, om jeg udtaler dit efternavn korrekt. Men du skriver, hej, når min familie har turistvisum, og de nu er i Danmark, kan jeg så søge familiesammenføring for dem, mens de er her i landet, eller skal de først rejse hjem og søge der? Det med bankgaranti, jeg har hørt, at jeg behøver ikke have bankgaranti på min konto, hvis man søger familiesammenføring med børn. Er det sandt? Det du henviser til her i det første spørgsmål, det er det såkaldte besøgskrav. Og det besøgskrav, det går ud på, at udlændingen skal have besøgt Danmark mindst 1 gang. Og det er så her, forvirringen optræder. Fordi skal ægtefællen så rejse hjem igen, før man kan søge? Og dertil er svaret, nej, ikke nødvendigvis. Hvis personen er her i landet, så har vedkommende sat sin fod på dansk jord 1 gang, og det er nok til, at besøgskravet er opfyldt. Og det vil sige, at i samme sekund, at vedkommende er kommet ud af lufthavnen i Kastrup, eller i Billund, eller Aalborg, eller hvor nu er han, så kan vedkommende søge om en opholdstilladelse i Danmark på baggrund af ægtefællesammenføring. Det vil sige en FA1. Så det er sådan, at besøgskravet skal forstås. Hvis man ønsker at rejse hjem, og så komme igen, og så søge, det er der ikke noget vand for. Der er bare ikke noget krav om, man skal. Og så siger du så, du behøver ikke at stille en bankgaranti, hvis man søger familiesammenføring med børn. Og så spørger du, om det er korrekt. Ja, det er det. Det skal dog siges, at du kan ikke søge familiesammenføring med barn. Det er udlændingen, der skal det. Du kan selvfølgelig godt udfylde papirerne på vedkommendes vegne, det er der ikke noget vejen for. Men det er ansøgers navn, der skal stå som ansøger, og ikke dig. Så det bedste vil nok være, at de sidder sammen og udfylder ansøgningen. Ansøgningsskemaet til familiesammenføring med børn, med fællesbørn, den hedder AO1. Og hvis det er familiesammenføring med dig, så hedder skemaet FA1. Jeg lader lige, fordi jeg kom lidt sent i gang med den her Facebook Live her, så holder vi den lige kørende ind til cirka 5 minutter over 5. Så hvis I har nogle spørgsmål, så kom endelig med dem, så tager vi dem efterhånden, som I stiller dem.
Og imens I skriver ned, så tager jeg lige en sluk. Kim, du spørger, om du kan skrive en privat besked til mig. Det må du gerne. Peter, du skriver, er der alternativer til bankgarantien, eller skal det være beløbet på de 120-30.000, som de bare låser på en konto? De har faktisk gjort det, at bankgarantien er sat ned til 57.000. Gældende fra 1. juli i år. Altså 1. i 7. Så du skal ikke spekulere på så høje beløb, som du nævner her. Det er 57.000. Så bliver prisen så justeret til nytår. Faktisk lige præcis kl. 12 nytårsnat, der ændrer prisen sig 2% opad cirka. I forhold til de 57.000. Men om der findes nogle alternativer til bankgarantien? Nej, det gør der ikke. Det du skal gøre, det er, at du sætter pengene ind på en konto i banken, og så bliver de penge låst fast, så kun kommunalbestyrelsen kan røre ved dem. Og de kan jo så kun røre ved dem, hvis det er, at du eller din ægtefælle går ned på socialkontoret og beder om penge til overlevelse. Men ellers så kan de ikke røre ved dem. Og så skal de frigive hele saldoen, når der er gået 10 år. Der er så også nogen, der spørger i forbindelse med sådan en nytår, jamen skal vi så sætte ekstra penge ind på, for at beløbet passer? Nej, det skal man ikke. Og der er to måder at stille bankgarantien på. Den ene er, at du står med alle pengene selv, låser dem fast på en konto for sig, og så står de bare der. Den anden mulighed, det er det, der hedder en anfordring. Det vil sige, at banken stiller garantien på dine vegne, og så betaler du et gebyr til banken 4 gange om året, for at de administrerer den for dig. Benny, jeg kommer lige til dit spørgsmål lige om et øjeblik, fordi vi fortsætter lige med Peters spørgsmål. Kan man få frigivet noget løbende fra kommunen? Ja, det kan man. Og det er, når din ægtefælle har bestået A1 og A2, så bliver der frigivet noget for hver af de 2 gange. Og så kan man få yderligere beløb frigivet, når din ægtefælle har afsluttet og bestået de 6 moduler, der er på sprogskolen. Og så resten, de står bare på kontoen indtil de 10 års fuldtid er udløbet. Benny, så kommer jeg lige tilbage til dig her. Hvad er forventet ventetid på at kunne få lov at blive gift? Vi har pt. Ventet i 6 måneder. Jeg har godt hørt, at ventetiden er røget voldsomt op. Det har været sådan, og står vist også stadigvæk på Familieretshusets hjemmeside, at hvis de har alle papirerne fra starten, som de skal bruge, så er der en forventet sagsbehandlingstid på 5 arbejdsdage. Men hvis der er noget, de mangler, så kan det godt komme til at tage helt op til 10 uger
Det er i hvert fald det, der har stået. Men jeg kan godt fornemme på sådan flere mennesker, frustrerede mennesker, at tiden er simpelthen løbet af sted for Familieretshuset. De har åbenbart ikke hænder nok, eller et eller andet. Jeg ved det ikke. Men sagsbehandlingstiden er strøget i vejret. Og samtidig med, så forlanger de, at både danskeren og udlændingen skal troppe op i Familieretshuset fysisk til interview. Og deres problem, det er ofte, at ambassaderne vil ikke give det visum, fordi de tror, at vedkommende har tænkt sig at blive her. Så det er jo så en yderligere streg i regningen, kan man sige, for de par. Og det giver en masse frustrationer, helt forståeligt. Men hvor lang sagsbehandlingstiden er lige nu, det har jeg ingen fornemmelse af. Men jeg ved, at den er skredet så utroligt meget for dem. Så ja, jeg aner ikke, hvornår I får svar fra dem. Michael Brun her, han kommer lige med en opfølgning på det spørgsmål omkring, hvor lang tid man skal vente på at blive gift. Han skriver, vi har ventet i 6 måneder og 9 dage. Vi fik svar, og er nu gift i Thailand i torsdags. Så tak for den oplysning. Godt. Nu nærmer vi os afslutningen på dagens Facebook Live. Jeg håber, at de oplysninger, der er kommet frem her, det er noget, der kan bruges til noget. Både omkring ord og begreber, men også i forhold til det her, som kommissionen skriver om Migrationsverkets tilståndsenhed og deres svartider. Og tak for jeres spørgsmål og kommentarer, opfølgende kommentarer og så videre. Så hermed vil jeg sige tak for i dag. Mit navn er Kim Pedersen Nyberg. Jeg er ledende rådgiver i Ægteskab Uden Grænser. Og jeg er tilbage igen med en lignende Facebook Live igen den første søndag i november. Så tak fordi I så med, og have en rigtig god videre søndag.